Velkommen til Amino TV. I dag der har vi Anders Højberg med, som er indehaver af Depot. Goddag til dig, Anders. Ja, hej Kasper. Kan du ikke fortælle, hvad konceptet er i Depot, til de folk, der ikke lige ved, hvad det er? Jo, det kan du tro, jeg kan. Depot er en tjeneste, som hjælper tabte ting tilbage. Gør det super nemt for ejere og finder at komme i kontakt med hinanden. Så det vi egentlig gør, det er, at vi hjælper ejerne med at passe på de ting, der betyder noget for dem. Og vi gør det nemt for finder at komme i kontakt med ejeren, hvis de mister deres ting. Så i praksis, det vi laver, det er sådan nogle QR-tags, som for eksempel kan sidde på ens nøgler, som sådan en lille ting her. Hvor der sidder en QR-kode på, som man linker ind til sin profil på depot.com. Og så er der ligesom en forbindelse mellem ejeren og genstanden. Og så den dag, hvor man mister sine nøgler, taber dem et eller andet sted, så kan finderen scanne med mobiltelefonen og komme i kontakt med ejeren. Og så vil jeg mærke på sådan en måde, at finderen kan ikke se, hvem ejeren er, så man kan ikke rigtig misbruge nøglerne til at lave et indbrud, eller hvad man kunne forestille sig, at der var nogen, der måske kunne finde på, hvis de kunne gøre det. Ja. Så det er sådan meget kort fortalt, hvordan det virker. Ja, præcis. Og hvor sidder du henne lige nu? Jamen lige nu så sidder jeg på CBS, hvor Devil er flyttet til her på det seneste, fordi vi er kommet med sådan et program, der hedder Go Grow, som er sådan et acceleratorprogram for unge virksomheder. Så i løbet af de næste 6-8 måneder, så er vi så sådan gennem sådan et forløb, hvor vi ligesom forbereder virksomheden på at vækste ud i nye markeder ud over Danmark. Okay, spændende. Kan du fortælle mig, hvorfor eller hvordan du kom på ideen til Depot? Ja, selvfølgelig kan jeg det. Fra starten af, der var vi to kollegakammerater, som begyndte at tænke sådan lidt over den her problematik med tabte genstande, og hvor bøvlet det egentlig var at få dem tilbage, hvis man mister dem. Det er jo sådan en ting, som alle kender. Altså, man har alle sammen prøvet at miste en ting. Og så begyndte vi at tænke over, jamen, hvordan kunne man gøre det nemmere, og så er det sådan ret oplagt, da vi med QR-koder begyndte at bruge dem, fordi det er sådan, de skaber linket mellem den fysiske verden og online-verdenen. Så ved at sætte sådan en unik QR-kode på de her tags, og så bygge en platform op omkring det, så er det lige pludselig muligt at nedbringe barrieren mellem finder og ejer i forhold til tabte ting. Så det var sådan, at det hele startede. Ja, okay. Kan du ikke lige prøve at fortælle mig, hvad fordelene er ved de her mærker i forhold til et hjemmelavet mærke, for eksempel? Jo, altså... Hjemmelavede mærker, de er jo også rigtig fine i rigtig mange tilfælde. Jeg har været lidt inde på det allerede, det der jeg forklarede, hvordan tjenesten virker med anonymiteten, at det kan være svært med et hjemmelavet mærke at opnå det, så der er man typisk, der vil man skrive sit telefonnummer eller sit navn og adresse, eller hvad man nu kan finde på. Så anonymiteten er selvfølgelig en ting. Så er der også den ting i det, at de vil gøre det nemt, både for ejeren, altså man skal bare sætte det her tag i, og så skal man registrere det online, som man gjorde på 2 minutter, og så er det holdbart, hvorimod hjemmelavet klistermærke, det er måske noget, der falder af eller tilsvarende. Så de tag, som vi laver til forskellige ting, de er lavet specielt til den genstand. Så for eksempel tagsene her til nøgler, de er lavet i lasergraveret rustfrit stål. De tags, som vi laver til mobiltelefoner, de er lavet i sådan noget kompositfolie ting, som gør, at de kan holde til det slid, som er på ens mobiltelefon og den slags ting. Og sådan hele vejen rundt har vi haft meget fokus på at lave produkterne, så de egner sig til de typer af genstande, som de skal sidde på. Ja, okay. Hvad synes du har været den største udfordring indtil videre? Jeg tror, det er omkring salg. Altså, personligt så har jeg en baggrund som ingeniør, så da vi startede projektet, der havde jeg sådan meget fokus på produktudviklingen og med at få tjenesten til at køre og få alle tingene til at virke på den rigtige måde og de her ting her. Og så lige pludselig så var grundversionen færdig, og så stod man og skulle ud og sælge ting, og det var virkelig noget af en udfordring for mig, også for virksomheden, og det er jo den omstilling fra produktudviklingsmode til at være 100% i salgsmode.
Vi har hele tiden sådan haft ret meget fokus på ikke at ende i den der udviklerfælde, som der er mange startups, som der ender i med, at de bliver ved med at udvikle nye features, og de skal lige have det her gjort færdigt, og så til gengæld får de aldrig rigtig solgt noget. Så på et tidspunkt der sagde vi, okay, nu stopper vi simpelthen udviklingen, og så fokuserer vi 100% på salget, og det tror jeg har været en helt rigtig måde at gøre det på. Men det har været en udfordring, den der med at skulle lige pludselig finde sin egen rolle som sælger, og så og komme ud og præsentere produktet og finde ud af, hvordan man skal, altså hvordan får man det bedst ud i markedet. Ja. Så, altså man kan sige, det den største udfordring har været det, der har været uvant, eller hvordan? Altså jeg har aldrig arbejdet med salg, før jeg startede med Deeple, så på den måde så har det været sådan på det personlige plan, der har det været en udfordring, og også meget udviklende på et eller andet sted, fordi man udvikler sig også så meget som person, når man lige pludselig skal til at udføre en ny rolle, og jeg synes egentlig, det har været meget sjovt at skulle til at have en mere udadvendt rolle, end jeg sådan traditionelt har haft tidligere. Så det må jeg sige, det har nok været udfordringen, hvis man kommer til det. Ja, okay. Hvad har så været det mest positive eller det mest overraskende? Det mest positive det har nok været omkring hvordan brugeren har taget imod tjenesten. Fra starten af, da vi lavede tjenesten, der var vi selvfølgelig i tvivl om, altså kan almindelige mennesker finde ud af at bruge det? Vil de bruge det? Gider de overhovedet at gøre det? Og der var det så super fedt, da vi så var færdige, så lavede vi en test, hvor vi tog 25 sæt nøgler og prøvede at sprede dem rundt omkring i København for at finde ud af, om de rent faktisk ville komme tilbage. Det gav sådan lidt sug i maven, da det første sæt kom tilbage efter 45 eller 50 minutter eller sådan noget andet. Det var et sæt, som jeg havde været ude i Amager Strandpark, og så bare havde lagt på stien derude og tænkt, kan jeg vide, om jeg nogensinde ser dem igen? Så der var det bare sådan, så gik man så hjem, og så sad man sådan og kiggede intenst på systemet og på ens inbox for at se, kommer der noget ind. Det gjorde der så efter 50 minutter, så det var rigtig fedt. Vi fik, af de der 25 sæt, der fik vi, jeg tror det var omkring 60-70%, de kom tilbage inden for det første døgn. Og så fik vi i løbet af 3-4 uger, så fik vi 4 sæt mere ind, så var vi oppe på 21. Og så dukkede der 2 op sådan meget længe efterfølgende. Et sæt fra Hittegårds kontoret efter 4 måneder, og næsten et år efter, der fik vi en besked fra Intersport på Frederiksberg om, at de havde ryddet op i deres glemmekasse, og at de havde fundet ens nøgler, eller vores nøgler, det her sæt nøgler her. Og det var ved at mærke sådan et sæt, som vi havde tabt halvt, eller altså tabt, ikke? Men 50 meter fra den der butik et år tidligere. Ja. Så det har været rigtig fedt at se den del af det. Og det har været alle slags mennesker, der har fundet til de her ting. Så det har ikke bare været sådan en bestemt type overskudsmennesker. Altså det har været alt unge og gamle. Høj uddannelse, lav uddannelse. Sågar havde vi sådan 2 hjemløse, der fandt et sæt på et tidspunkt under testen. Så det har været alle sider at se, hvordan det egentlig er blevet taget imod. Ja, så det er sådan lidt all around, kan man sige. Ja, det er faktisk meget bredt. Altså det er ikke sådan en typisk profil på dem, der finder og hjælper ting tilbage. Så det har været meget fedt at se den der sådan, den sociale ting i det, at hvordan et produkt det går ind og ændrer på sådan nogle sociale handlingsmønstre, eller i hvert fald bliver påvirket af det på en eller anden måde. Ikke? Altså der er sådan en del kultur omkring det med om man vil hjælpe tabte ting tilbage. Så det har været ret sjovt at følge på sidelinjen. Ja, helt klart. Nu er vi selvfølgelig lidt inde på det, men altså, hvad gør I for at få Deeple ud til forbrugerne? Jamen, fra starten af, der havde vi en plan om, at vi gerne ville have det ud som et slutbrugerprodukt, og vores forretningsmodel, det er at sælge produktet som, som et hvilket som helst andet produkt til slutbrugere. Vi har ikke abonnement på løsningen, så det vil sige, når du først har købt et tag, så fungerer den i princippet lige så længe, som det holder rent fysisk. Så hvis du passer godt på den, så har du sådan set et Deeple tag i dine nøgler eller på din mobiltelefon lige så længe, som du har mobiltelefonen. Selvfølgelig tingene bliver sådan lidt og sådan noget, så på et eller andet tidspunkt, så køber man forhåbentlig et nyt, hvis man har været tilfreds med tjenesten. Så det er vores forretningsmodel. Og den har vi sådan set valgt for at komme ud med produkterne i butikker. Så fra starten her har vi haft rigtig meget fokus på at komme ud i detailhandlen, hvor vi er i cirka 40 butikker på nuværende tidspunkt, blandt andet i Arnold Busch-kæden, i alle deres butikker, i Ilums, nogle enkelte Boger ID-butikker og en række specialbutikker.
Så undervejs, så har vi så begyndt at sælge produkterne som, som business-to-business versioner. Så vi begynder at lave branded QR-løsninger, hvor virksomheder så får branding på de her QR-tags, og også online, hvor vi så tilpasser den landing page, som man kommer ind på som finder eller som ejer, og eventuelt kan udvide med funktionalitet der. Så det med, vi også, den type løsning er vi også begyndt at lave. Så det er sådan, ligesom sådan en indirekte måde at få produktet ud på. Så laver vi selvfølgelig også alle de traditionelle ting, så har været rigtig aktiv på Facebook og sociale medier, også gjort en del for at få noget omtale i sådan mere traditionelle medier, hvor vi blandt andet har været i Berlingske Tidende, og vi er blevet anmeldt i Soren Ding og sådan noget. Det er ret altid spændende at se sit produkt, fordi står Nicolaj Sunde med ens produkt og omtaler det, så men det gik heldigvis godt, så det er super fedt, altså at se noget, man har arbejdet over et år med, lige pludselig komme på tv, det er jo bare altid, altså, det giver bare sådan et kick, så det har været fedt. Ja. Og så her på den sidste måneds tid, er vi så begyndt at køre online markedsføring også med Google AdWords og Facebook-annoncer og sådan noget, men det er sådan helt nyt, så det er vi først lige ved at få erfaring med på nuværende tidspunkt. Ja, men det leder mig egentlig meget, meget godt hen til næste spørgsmål, fordi hvad er fremtidsplanen egentlig for Dibo? Jamen, i år har vi meget fokus på det danske marked. Nu nævnte jeg så, at vi er med i det her Go Grow-program, hvor vi ligesom har sådan en struktureret proces omkring det med at forberede virksomheden til at komme ud til nye markeder. Vi har ret meget fokus på Skandinavien og Nordeuropa, men præcis hvordan vi går til markedet, det har vi ikke besluttet endnu, fordi i øjeblikket er vi sådan en fact-finding-proces, hvor vi er ved at undersøge, hvordan ser konkurrencesituationen ud i forskellige lande omkring os. Og så tager vi nok en beslutning omkring, hvad vi gør hen over efteråret. Altså platformen er forberedt på, at vi kan arbejde med mange forskellige sprog og den slags, så det er sådan set mere et spørgsmål om, hvordan bliver vores strategi med at få produkterne ud i de her markeder her. Men det er som sagt noget, som vi kommer til at arbejde en del med her hen over efteråret. Ja, okay. Så lige her til sidst. Har du nogen forslag til, hvem vi skal interviewe her næste gang? Ja, det kunne jeg da godt have. Altså, nu sidder vi jo og deler kontor med en virksomhed, der hedder Let's Auto, som er et helt nyt, en helt ny platform til at gøre bilmarkedet mere transparent, som lige er launchet her for en 2-3 ugers tid siden. Så det kunne da være en meget god idé at prøve at tage fat i dem og se, hvad de har at sige til tingene. Ja, helt sikkert. Jamen, Anders, du må have held og lykke med Dibo. Jamen, mange tak skal du have. Og god arbejdslyst. Ja, men nu er det her jo Amino TV, så jeg kunne jo også lige komme med en lille reklame, fordi vi søger sådan set efter nogle personer, der har drive til at hjælpe os med at komme ud med vores produkter endnu bredere end vi er nu. Så sådan, hvis der er nogen, der har synes, det er et fedt produkt, og som har mod på noget salg, så skal de bare tage fat i mig. Ja, jamen det er i hvert fald sagt videre, så. Super. Du må have det godt. Ja, i lige måde. Tak. Jo, tak. Ja, hej. Hej.